går i gang her og byde velkommen til det her webinar, som Hvidovre Kommune har arrangeret sammen med Bar Energi, der er Energistyrelsens rådgivningstjeneste, og Hvidovre Fjernvarme, der jo står for fjernvarmen her i Hvidovre. Jeg vil lige vise programmet her. Nu skal jeg lige til at skifte. Og vi starter lige med en kort introduktion om et øjeblik fra Christian Sørensen fra Spar Energi, der vil facilitere mødet her i aften. Så bagefter vil jeg fortælle kort om den nye klimaplan, som Hvidovre Kommune skal til at lave. Og så vil der være information fra Spar Energis energirådgiver omkring varmekilder og forskellige tilskudspuljer. Og til sidst så kommer vi til Hvidovre Fjernvarmeselskab, der fortæller om fjernvarmen. Men først er det Christian, der vil fortælle lidt om, hvordan det fungerer. Ja, det er nemlig. Undskyld. Mit navn er som sagt Christian Sørensen, og jeg repræsenterer Spar Energi her til aften. Jeg skal sørge for, at alle kommer til ord, og vi får en god snak her i aften. Og vi vil som sagt rigtig gerne have nogle spørgsmål. Og derfor vil jeg opfordre jer til at bruge chatten nede i bunden af jeres skærm. Der er sådan et chat-ikon, og det skal jeg bede jer om at trykke på. Og så skulle der gerne komme sådan et chat-vindue ude i højre side af jeres skærm som regel. Og nede i hjørnet står der så type message here. Og der skal I bare skrive jeres spørgsmål. Og når I synes, I er færdige, så trykker I enter eller skift linje. Og så kan vi se jeres spørgsmål. Og det er den måde, vi får klaret spørgsmålene på i aften. Så kan vi følge med i alt, hvad der foregår derude. Og så skal jeg sige, at bare lige for at få sat rammerne for, hvad vi kan spare på. Altså det, vi kan gøre i aften, det er det, vi kalder for indledende rådgivning. Altså vi kan give jer noget overblik, vi kan give jer nogle idéer, noget inspiration, vi kan give jer noget viden om at komme i gang med at søge tilskud, men vi kan ikke give jer specifik rådgivning til netop jeres hus. Der skal I stadigvæk have fat i en installatør eller en energirådgiver, som skal ud og kigge på jeres hus. Vi giver jer et overblik og de bedste forudsætninger for at komme i gang. Men når det handler om netop jeres hus, så skal der stadigvæk en ud og kigge på det. Og så vil jeg sige, at som sagt, vi følger med i spørgsmålene. Hvis der er sådan, at der er nogen, der synes, de ikke får svar, det kan ske, hvis der er mange spørgsmål, så har man mulighed for at henvende sig til vores rådgivere bagefter. Og jeg skriver med e-mailadressen ude i chatten her bagefter, og så kan man altid komme tilbage til os den vej rundt. Men det bliver mig, der kommer til at holde øje med chatten, og så synes jeg jo egentlig bare, at vi skal komme i gang, og så sender jeg den tilbage til dig, Charlotte. Værsgo. Ja, tak skal du have, Christian. Ja, jeg vil lige fortælle lidt om Hvidovre Kommunes klimaplan. Det er sådan, at Hvidovre Kommune er kommet med i et partnerskab, der hedder DK 2020. Det kom i november sidste år. Og partnerskabet går simpelthen ud på at lave ambitiøse klimaplaner, sådan så at man kan blive CO2-neutral i 2050. Og jeg vil lige vise sådan lidt om de baggrundsdata, vi indtil videre har kigget på. Vi er jo ikke så langt endnu, fordi at sådan en klimaplan skal vi jo skrive sammen med alle jer, der er her i kommunen. De data, vi har, viser i hvert fald, at vi har tal tilbage fra 2018. Her i april får vi tallene fra 2019. Men i 2018 var der 185.000 tons CO2, der blev udledt inden for Hvidovre Kommunes grænser. Og det fordelt sig sådan her. Der kan man se, at det lysegrønne, det er elforbruget, og det bidrager rigtig meget til CO2. Og der er også transporten, der bidrager rigtig meget til CO2'en. Og så kan man også se, at varmen, som jo er det, vi snakker om i aften, der er den lyseblå fra olie og gas, og så er der det orange, som er fjernvarme, at det også bidrager en del. Vi har ud fra denne her lavkage, I lige så, jo foreslået nogle temaer. Det har embedsværket ligesom foreslået til politikerne, og de at vi behandler sagen i det politiske organisation. Den kommer på kommunalbestyrelsesmøde her i slutningen af måneden. Og der vil jo være arbejde med transport og med elforbruget, som vi lige talte om. Der vil være noget i forhold til genbrug, altså cirkulær økonomi. Der vil være noget i forhold til mad og madspild. Og så skal der også arbejdes med klimatilpasning, altså det her med, at man skal sikre kommunen mod oversvømmelser, både fra regn og fra stormflod. Det vil sige fra havet. Men der er også noget i forhold til bygningerne,
hvor vi jo både skal arbejde med at få en endnu grønnere fjernvarme, og også med isolering af boligerne. Det kommer jeg tilbage til. Men ja, her ser vi lagkagen igen, og der kan vi så igen konstatere, at varmen, det er så de 40.000 tons, altså 22% af det, der bliver udledt af CO2 her i kommunen, det kommer fra varmeforbruget. Og når man så kigger lidt nærmere på det, så kan man se, at når man kigger på varmeforbruget, så står kommunen for de 8% og virksomhederne for de 12%, og så er det altså borgerne, der står for de sidste 80%. Og det er jo altså ikke, altså det er ikke hvor meget varme man bruger, det er hvor meget man udleder af CO2, når man bruger sin varme. Og når man kigger på den her grønne del af lagkagen, så kan man se, det er jo så borgernes varmeforbrug, at olien, den står kun for 5%, det er fordi der simpelthen ikke er ret mange oliefyr tilbage i kommunen længere. Naturgassen står for 70% af CO2-udledningen, og fjernvarmen står for 25%. Men det er altså 75% af borgerne, der har fjernvarme. Så derfor så er det jo en meget mindre andel, kan man sige, CO2 fra den varme, der kommer fra fjernvarme. Og det er også derfor, vi i dag har fokus på olie og naturgas, hvordan at man kan skifte ud, så man kan få en mere grøn opvarmning. Og de ting, vi arbejder med her i kommunen, det er, at vi gerne vil have mere grøn fjernvarme. Og det vil vi, fordi at der er tæt lav bebyggelse her i Hvidovre Kommune. Og når husene ligger så tæt, så er en kollektiv forsyning en god idé, fordi man kan spare noget energi, simpelthen ved at være fælles om det varme, hvad skal man sige, varmeproduktion. Og samtidig så oplever vi også, at der efterhånden kommer lidt klager fra naboerne over støj fra varmepumper, altså luft til vand varmepumper, som folk har installeret, og vi hører også fra nabokommunerne, at det er et stigende problem, jo flere varmepumper der er, og det kan der være mange årsager til, men det er i hvert fald noget, der vi tænker, det er der jo heller ingen grund til at få de problemer. Vi vil gerne arbejde for, at der kommer noget lavtemperatur fjernvarme. Både fordi man har et mindre varmetab i varmesystemet, når man har en lav temperatur, og derudover også fordi det er nemmere for os at få overskudsvarme ind i systemet, som jo er gratis varme, kan man sige. Det er jo noget, der ellers bare går til spilde. Men for at vi kan have den her lavtemperatur fjernvarme, og det gælder faktisk også, hvis man skal have en varmepumpe, så er det en god idé at få isoleret bygningerne, fordi så har man et mindre varmeforbrug. Og så kan man bedre holde varmen, selvom den temperatur i det vand, der kommer ind, er lavere. Og det sidste, vi gerne vil arbejde med, det er energifællesskaber. Det er, hvad skal man sige, det er noget nyt, som er kommet via EU-lovgivningen, at alle borgere har ret til at producere strøm og varme, altså producere energi og sælge det til hinanden. Det vil sige, at borgerne lige pludselig både er producenter og forbrugere. Ja, sådan som det faktisk også er i fjernvarmesystemet i Danmark. Men det kan man så udvide til også at gælde elproduktion, og elen kan så gå ind i varmesystemet osv. Og vi er i gang med et demonstrationsprojekt ude i Avøre Green City, blandt andet også sammen med Avøre Fjernvarme. Så det bliver rigtig spændende at se resultaterne derfra, og se om ikke vi kan rulle det ud i kommunen. Og så har jeg lige lovet min kollega, at jeg lige vil sige en lille bitte smule om olietanke. Fordi når man nedlægger sit oliefyr, så skal man jo også have sløjfet sin olietank. For ellers så risikerer man jo, at man får noget olieforurening i jorden. Så derfor er det vigtigt, at man får tømt olietanken for olie, og at den bliver blændet af, sådan så den ikke kan fyldes med olie igen. Hvis der er noget olieforurening i jorden, så er der sådan en kollektiv forsikring, som dækker. Men den gælder kun 6 måneder efter, at man har sløjfet sin olietank. Så derfor er det en god idé, at man får det undersøgt med det samme. Man kan fx grave olietanken op, og så få taget nogle jordprøver, og få undersøgt, om der er olieforurening. Hvis der er det, kan man jo få dækket en oprensning af forsikringen. Hvis der ikke er olieforurening, så er det stadig en god idé, for så har man dokumentation for, at der ikke er olieforurening. Det er noget af det, der efterspørges, når man skal sælge huset engang. Der vil de nye købere jo rigtig gerne vide, om der er forurening på grunden. Og så skal man gå ind på Hvidovre Kommunes hjemmeside og søge på erklæring om olietanker og udfylde det spørgeskema, der kommer op på skærmen, fordi så kommer oplysningerne ind i BBR, altså bygge- og boligregisteret, sådan så man kan se, at olietanken er sløjfet og eventuelt, at den
bliver helt fjernet, hvis den også er blevet gravet op. Ja, men det var ordene herfra, så giver jeg ordet. Ja. Tak for det, Charlotte. Det var rigtig fint, og det giver mig jo anledning til, at nu nævnte du BBR, og så kan vi jo, fordi vi har snakket med rigtig mange borgere, så kan vi jo lige minde om, at man jo faktisk har pligt til, hvis man skifter varmekilde for eksempel, at oplyse BBR om det, og det vil vi så hermed opfordre til, fordi det er faktisk noget, som er rigtig vigtigt for kommunen at vide, hvad der foregår derude, så det skal man huske. Og så inden jeg skyder bolden over til Peter, så skal vi lige have en lille afstemning, fordi Energistyrelsen synes, det er rigtig spændende at vide, hvem er det egentlig, der deltager i de her møder, og en af de ting, som de gerne vil vide, det er, hvor gamle de her deltagere er. Og derfor har vi lavet en lille afstemning, hvor man kan sætte et kryds i nogle intervaller, og den kommer her. Og jeg vil gerne sige, at det er selvfølgelig fuldstændig frivilligt. Hvis man ikke har lyst til at deltage, så lad man bare være det. Det er kun noget, vi bruger til sådan lidt statistik sammen med Energistyrelsen. Og jeg kan se, at der sker allerede noget. Det er rigtig fint. Det er selvfølgelig også fuldstændig anonymt. Det er meget, meget smukt, det der. Så nemt. Det er godt. Så lukker vi den, og så siger vi, værsgo til dig, Peter. Lad os høre noget om spareenergi og hvad man kan gøre. Mange tak. Jeg deler lige min skærm. Og Christian, kan I se min skærm, og kan I høre mig? Det kan vi. Og jeg vil holde øje, med chatten imens, og så vil jeg afbryde lidt, når der kommer nogle spørgsmål hen ad vejen, Peter. Altid. Tak for det. Og som sagt, jeg hedder Peter, og jeg kommer fra Spar Energi, og jeg skal fortælle lidt om fremtidens varme. Og jeg kan godt afsløre, at jeg kommer til at snakke en del om, hvad kan man spare, hvad kan man få i tilskud, osv. Jeg kommer ikke så meget til at snakke om miljøet, men den gode nyhed i forhold til miljøet, det er jo, at når I sparer penge på jeres varmeregning, så sparer I også miljøet for en klimabelastning. Så det hænger egentlig rigtig godt sammen. Men indgangsvinklen her i dag, det er den økonomiske side. Jeg svarer selvfølgelig gerne på miljørelaterede spørgsmål også, men i dag er det mere den økonomiske side af det, vi kigger på. Og som sagt, det handler jo om varme og varme i boligen. Når man kigger på opvarmning med olie og gas, så er det ikke for, at jeg kommer i dag her for at sige, at I nu skal skifte i dag eller i morgen til en anden opvarmningsform. Der kan jo selvfølgelig være nogle regler, der kan skifte hen over årene, men som det er nu, så må I jo gerne have jeres eksisterende gasfyr, og I må jo også stadig gerne have jeres oliefyr. Dog må man ikke få et nyt oliefyr, hvis man bor i et område med kollektiv forsyning, det vil sige, hvis I har fjernvarme eller I har gas, som er tilfældet i store dele af Hvidovre i hvert fald. Så er det jo måske nogen, der siger, hvorfor må vi ikke få oliefyr, eller hvorfor skal vi væk fra gassen? Det skal man jo sådan set, fordi at det ikke er det mest klimavenlige. Og så kan man jo spørge, hvorfor skal vi betale for mere klimavenlig varme? Den gode nyhed her, det er jo så, at når I konverterer til en anden opvarmningskilde, så vil I få enten den samme opvarmningspris eller en billigere varme opvarmningspris, plus at I gør noget godt på miljøet samtidig. Så kort og godt, og det kommer jeg til at snakke meget mere om, så kan I spare penge ved at skifte jeres olie- eller gasfyr ud allerede nu her. Men inden vi lige hopper videre til de forskellige opvarmningsformer, som vi vil gennemgå i dag, så er det vigtigt lige at kigge på ens hus. Fordi inden man bare skifter varmekilde og tænker, at alt er godt, så er det en god idé at tænke, jamen, hvordan er vores hus egentlig? Hvad er vores varmeforbrug? For at finde ud af, hvad ens varmeforbrug er, jamen, så er det en god idé at lige orientere sig på ens varmeregning. Hvad betaler man til olie? Hvad betaler man til gas? Hvor meget energi bruger man egentlig på at varme ens bolig op? Det varmeforbrug afhænger af, det er jo blandt andet husets tilstand. Altså, hvor godt er det isoleret? Vinduernes størrelse og placering, hvor meget sol kommer der ind, får I en masse dejlig varme fra solen af, og også om vinduerne er tætte, og så videre, har en stor betydning. Så er der jo selvfølgelig ens opvarmningsform. Jamen, bruger man olie, eller bruger man for eksempel elradiator, jamen så har man jo en meget dyr varmeregning, men hvis man i stedet for har fjernvarme eller en varmepumpe, jamen så vil ens varmeregninger i de fleste tilfælde være lavere.
så er der jo noget med ens vaner, og også alderen på husets beboere, der har stor betydning for ens varmeforbrug. Jeg kan for eksempel sige, at min farmor, som jeg desværre ikke har mere, men hun havde det jo altid 25 grader cirka i stuen. Det betød jo også, at hun havde en meget høj varmeregning. Man siger jo sådan en tommelfingerregel, at man kan spare 5% på varmeregningen, hver gang man skruer en grad ned. Og det er jo selvfølgelig kun en tommelfingerregel, men det giver da en idé om, hvad det egentlig betyder, at man lige skruer en lille smule ned. Og vi anbefaler jo tit de her 20 grader i stuer og så videre, og lidt koldere, når man sover. Så er det jo selvfølgelig også antal af beboere, der har betydning for, hvor godt eller for, hvor meget varme man bruger, hvor mange rum skal man varme op. Så er der selvfølgelig også alderen på huset, fordi når man opfører huset, skal man overholde bygningsreglementet, så jo ældre huse man har, jo mindre isolering vil de have fra start af, men så kan det jo være, at de er blevet løbende vedligehold. Og så er der den sidste store parameter, det er jo selvfølgelig været, i Danmark har vi jo både rigtig kolde vintre og også rigtig lune vintre. Så derfor skal man passe på med, at når man bare lige kigger på, hvad ens varmebehov, bare lige kigge for det sidste år. Man skal nok lige kigge på en lidt længere årrække, hvis man har data i hvert fald. Fordi så får man en lidt bedre estimat af, hvad er det, vi cirka bruger på varme om året. Men hvis det er, man så finder ud af, jeg har et meget højt varmeforbrug, hvad er det så egentlig, man kan gøre, inden man skifter over til en ny opvarmningsform? Det, man kan starte med, det er blandt andet at isolere. Og her er der nogle forskellige eksempler på, hvor meget man kan spare på ens varmeregning, hvis man bor i et hus, der er olieopvarmet. Og nu er der jo mange, som Charlotte hun fortalte lige før, der er mange, der bor i et gasområde i Hvidovre. Så vil besparelsespotentialerne være en lille smule mindre, fordi det er lidt billigere at fyre med gas end med olie. Men det her, det tager i hvert fald udgangspunkt i dem, der er olieopvarmet. Og hvis man vælger at få udvendig isolering af en massiv mur, med 200 mm, så kan man spare ca. 11.100 kr. Om året. Hvis man vælger at få efterisoleret sit loft på et 140 kvadratmeter hus, så kan man spare 5.500 kr. Og hvis man efterisolerer sit terrændæk, jamen så kan man jo spare 4.400 kr. Om året. Og det her, det er jo selvfølgelig kun estimater på, hvad man kan spare. Man kan prøve at inden på det, der hedder energiløsningerne, inden på spare energi, der kan man selv sidder og indtaste, jamen, hvor meget isolering har man i dag, hvad isolerer man op til, og hvor meget vil jeg så typisk kunne spare med den opvarmningsform, jeg har. Og det er vigtigt at sige, det er jo selvfølgelig kun et estimat, men det er jo meget rart at vide, at der er noget at komme efter, også på de årlige varmeregninger. Det, man lige skal være meget opmærksom på her, når man bor i et olie- eller gasområde, så har man også tendens til at fyre rigtig meget med brændeovn osv. Og det kan det her energiløsning jo ikke sådan rigtig tage højde for. Men det er vigtigt at sige, fordi så får man jo en lidt lavere varmeregning, hvis man fyrer rigtig meget op i sådan en brændeovn i forvejen. En anden ting, man kan kaste sig over, og det er igen for et 140 kvadratmeter hus, vi har de her eksempler her. Undskyld Peter, det er bare lige, altså det, du ved, at du kommer tilbage til det, men lad os lige få det sagt med det samme. Altså det her, det er jo noget af det, man kan få tilskud til, er det ikke rigtigt? Det her, det er nogle af de ting, man kan få tilskud til, ja. Og jeg kommer meget mere tilbage på alle de her ting, hvad man kan få tilskud til, men det jeg godt kan allerede sige nu, det er, at der er nogle rigtig gode tilskud, så det er i hvert fald noget, der nok vil få lyttelapperne ud senere. Yes, det kommer vi tilbage til. Ja. Men med hensyn til vinduer, som der også er tilskud til, hvis vi tager udgangspunkt i 140 kvadratmeter hus, så antager vi ca. 10% af boligarealet, det er vinduer, og det er meget lavt sat, så man har 14 kvadratmeter vinduer. Hvis man skifter dem til energiklasse 2-vinduer, så kan man spare 2.400 kr. Om året, hvis det, man skifter fra, var etlags glas. Hvis man i stedet for skiftet for tolags termoruder, så kan man spare en lille smule mindre om året, 1.100 kr. Hvis man i stedet for monterer forsatsruder, og det kan man godt have lyst til en gang imellem, det kan være på grund af, at der er noget arkitektonisk ved ens hus, eller udseende, eller det bevaringsværdigt, eller noget andet, så kan man i stedet for montere forsatsvinduer. Og der kan man så spare 2.000 kr. Om året, hvis man monterer det oven på et lags glas, og cirka 1.000 kr. Om året, hvis man monterer det oven på to lags termovinduer. Og igen er det vigtigt at sige, det her, det er et lidt lavt estimat på, hvor mange kvadratmeter vindue man normalvis har derhjemme.
Et 140 kvadratmeter hus, det vil typisk have i stedet mellem 14 og 30 kvadratmeter vinduer, og hvor de fleste nok vil nærme sig de omkring de 28 kvadratmeter vinduer. Så besparelsespotentiale om året i et typisk hus vil måske være det dobbelte, men i dag der tager vi lige vores lidt mere forsigtige tilgang til det, så vi ikke skuffer nogen med for høje estimater her. Og igen, det her med vinduer, det er også noget, man kan regne ind på SparEnergi, og generelt de forskellige energibesparelsesløsninger, man kan finde, eller forskellige isoleringsmuligheder eller energitiltag, man kan finde på. Mange af dem kan man egentlig beregne inde på SparEnergi, inde på det, der hedder energiløsningerne. Og på mit næste slide her, der har jeg taget et screendump inde fra SparEnergis hjemmeside med de her energiløsninger her, hvor man kan indtaste her, det er et eksempel med terrændæk, hvor der er et drænlag, hvor man bagefter vil isolere med 300 mm isolering. Vi har gulvvarme, vi har et areal på 140 kvadratmeter, og opvarmningstypen, den er olie. Man kan jo selv sidde og klikke lidt rundt, men herinde, der kan man så beregne, at man cirka kan spare 1.500 kroner om året. Selvfølgelig med forbehold, og det er et estimat, men det fortæller da noget om, at de forskellige energiforbedringstiltag, de kan da spare en del, og det hele det løber jo sådan set op. Yes. Lige hurtigt, Peter, inden du løber videre. Hvis nu man, altså grunden til, at det er vigtigt at få snakket om det her med isolering og energioptimering, det er, har jo også lidt at gøre med opvarmning, fordi der bliver allerede spurgt til det her med, at der er nogen, der kan være lidt bekymret for, om sådan en varmepumpe nu også kan varme mit hus op. Og der, hvis man vil give sig selv de bedste forudsætninger, så handler det jo netop om lige at starte med at kigge på husets isoleringstilstand. Er det ikke rigtigt? Det er helt rigtigt, Christian, og jeg kommer lidt tilbage til det lige om lidt, men, men helt kort. Jo, det er meget fornuftigt at starte med at kigge på husets yderskal. Så nedsætter man sit varmebehov lige meget, om man har en varmepumpe, fjernvarme eller olie eller gasfyr. Så det er i hvert fald et godt sted at starte. Og, ja. Og så bare lige hurtigt, Peter, det der med vinduesarealet, hvordan, altså der bliver spurgt til det her, er det kun glasset, eller er det karmen med, eller hvordan, altså kan vi sige noget om det? Altså lige nu her, nu er jeg bare rent i det årlige besparelsespotentialer her, så var det hele vinduet, og ja. Det er også det, vi regner med i forhold til tilskud, når jeg kommer ind til det. Så det er hele vinduet, der er tilskud til. Inklusiv karm. Yes. Godt. Ja, lad os bare køre videre. Super. Jamen, den første opvarmningsform, jeg vil snakke om, der er der jo bedre eksperter end mig i dag, så vi vil bare gå meget hurtigt igennem det. Og det er vigtigt at sige, at vi er jo som SparEnergi, vi er jo fuldstændig uvildige. Vi har ikke en holdning til, at man skal vælge det ene eller det andet. Vi vil bare gerne prøve at præsentere, hvad er fordelen og ulemper ved de forskellige opvarmningsformer. Så vi vil heller ikke sælge noget senere hen. Så er det i hvert fald på plads. Men for at snakke om fjernvarme, så vil jeg starte med at nævne om fordelene. Og de fordele, der er ved fjernvarme, det er, at det er en ren og driftssikker og pladsbesparende opvarmning. Så er det nemt at skifte fra oliefyr. I har jo allerede radiatorsystemer osv. Og så er fjernvarme også ofte det billigste valg i længden. Så overordnet er fjernvarme en rigtig god idé at vælge. Det har jo også nogle andre levetider, hvis man kommer til at vælge, eller ikke hvis man kommer til, hvis man vælger en varmepumpe, så skal man jo være opmærksom på, at de varmepumper, de har jo en levetid, som man så på et eller andet tidspunkt skal udskifte. Det er da ikke på samme måde med fjernvarme. Der kan så være nogle fjernvarmeunits, der skal udskiftes en gang imellem. Ulempen ved fjernvarme, det er jo desværre for nogen, at den ikke er tilgængelig overalt, og så at priserne, de godt kan variere rigtig meget fra sted til sted. Men det er noget, som fjernvarmeforsyningen senere hen vil komme ind mere ind på de her priser her. Men kort og godt, man skal være glad, hvis man kan få fjernvarme, og det er generelt en rigtig god løsning for langt de fleste. Er der spørgsmål, Christian? Nej, det er bare fordi, at vi havde den også for lidt siden her på det forrige møde, nemlig det der med, at der bliver spurgt til naturgassens fremtid. Og jeg ved, at Charlotte, hun havde et godt svar til det der med, hvad er egentlig naturgassens fremtidsperspektiver, Charlotte? Kan du ikke lige sige noget om det? Det kan jeg godt sige noget kort om. Ja. Det, man kan sige, er, at der er ikke noget, der er mejslet i sten. Vi ved ikke noget andet, end at Folketinget indgik en klimaaftale sidste sommer, den 22. juni. Og i den, der står der, at de vil undersøge muligheden for at forbyde naturgas i varmesystemet fra 2030. Ja. Så det er den sigte, det er den, der ligesom er. Der er ingen, der siger, at det bliver forbudt.
men det bliver i hvert fald, der bliver arbejdet med det scenarie, kan man sige, at det er 2030. Jamen, ja, lige præcis. Og det, er, altså, det, der er budskabet, det er jo, at den gas, der skal bruges i systemet, den skal bruges i industrien, den skal ikke bruges til at varme huse op med, så det er den vej, det kommer til at gå, men om det går hurtigt eller langsomt, det er der nok ikke noget fuldstændig klart svar på. Men lad os bare køre videre, Peter. Ja, og bare lige i tillæg til det, altså skriften på væggen jo, som Charlotte også er inde på, det er jo, at man går væk fra gas og olie til opvarmning. De fremmer jo de her varmepumpeløsninger, som jeg kommer til at snakke om lige om lidt, og også fjernvarme. Så der er helt klart et skift væk fra gas og olie. Det kan vi i hvert fald se nu. Men hvordan reglerne bliver, det kan vi jo ikke spå om. Men apropos varmepumper, så den første varmepumpetype, jeg vil snakke om, det er jordvarme. Fordelen ved jordvarme, det er igen, det er en ren og driftsikker løsning. Den kræver ikke ret meget vedligehold, men den kræver jo trods alt mere vedligehold, end en fjernvarme løsning vil gøre. De her varmepumper, de indeholder jo en del kølemiddel. Det betyder jo så også, at man skal have et årligt eftersyn af de her varmepumpeinstallationer, så man er sikker på, at de ikke er utætte eller noget. Den her type varmepumpe, jeg kommer til at snakke om luft-til-vand varmepumpen lige om lidt, men den her type varmepumper, det er dem, der er mest effektive. De er mere effektive end luft-til-vand, sådan helt generelt set. Men til gengæld er de også lidt dyrere. Vi regner med på et 140 kvadratmeter hus, der er sådan rimelig isoleret, at man skal bruge en varmepumpe, der koster cirka i stedet mellem 100 og 130.000. Ulempen ved de her jordvarmeanlæg her, det er jo, at det kræver plads til nogle jordslanger. Og en meget simpel tommelfingerregel, og det er bare en tommelfingerregel, det er vigtigt at understrege, men det er, hvis man har 100 kvadratmeter bolig, opvarmet areal, jamen så skal man bruge 200 meter slange, som skal ligge med en vis afstand ned i jorden, en meter ned i jorden. En anden ting, der er vigtigt lige at skrive sig bag i øret, det er jo på det her billede her, der er en masse høje træer, og det er ikke så rart, eller ikke så godt for effektiviteten, hvis der er meget skygge på ens græsplæne, der hvor man har gravet jordslangerne ned, fordi så bliver effektiviteten en lille bitte smule lavere. Den anden ulempe ved det her jordvarme her, det er jo, som jeg sagde allerede, at investeringen den er en lille smule højere end den næste type varmepumpe, jeg kommer til at snakke om lige om lidt. Der er lige to andre ting, jeg gerne vil nævne med det her jordvarme her, og det er et, levetiden. Den er, vi har ikke nogen deciderede data for det nu, men den er cirka 5 eller 20-25 år, så det har en fornuftig levetid. Derudover så er jordvarmeslangerne, som man graver ned, de har formentlig en endnu længere tid, længere levetid. Vi har hørt om op til 50 år eller længere levetid, så dem kan man formentlig genbruge igen. Men man skal jo stadigvæk udskifte en indedel. Og den sidste ting, jeg lige vil nævne, det er jo, at der findes jo også et tilskud til den her type varmepumper, men hele den her tilskudssnak, den vil jeg lige komme tilbage til senere. Så vil jeg lige, inden du hopper videre til den næste, eller du må gerne hoppe videre, Peter, fordi vi er jo sådan set færdige. Det jeg bare lige vil sige, det er, at der kommer allerede gode fjernvarmespørgsmål, og dem gemmer vi. Altså, vi tager ikke fjernvarmespørgsmålene, før de gode folk fra fjernvarmen kommer på. Så I må gerne have tålmodighed, og så tager vi selvfølgelig alle fjernvarmespørgsmålene en lille smule senere. Ja, kom du bare, Peter. Ja, så til den næste type varmepumper, det er de her luft-til-vand varmepumper. Og fordelen igen, det er jo det rene og driftsikre løsninger. De kræver ikke ret meget vedligehold. Men nu her, hvor man har en udedel, så udover at man skal have det der årlige eftersyn, så er det også vigtigt, at man sørger for, at de ting, der bevæger sig, altså blæser og så videre, der kører rundt, at de sørger for, at de er smurt, for ellers kan de godt begynde at larme lidt over årene. De er billige i drift, men ikke helt lige så billige som jordvarme, men de begynder at nærme sig i effektiviteter. Og så er folk jo glade for, at man ikke skal grave haven op, så derfor begynder de her at vinde stor popularitet blandt boligejerne. Og det er også den her type varmepumpe, man kan få igennem de her abonnementsordninger, hvor man kan få en varmepumpe på abonnement. En ting, der er vigtig at sige med den her luft-til-vand varmepumpe her, det er jo, at man har en udedel. Og der vil jeg anbefale, at man lige tænker over, hvor man placerer den her udedel her. Et, så er det ikke særlig hensigtsmæssigt at placere den ud for sit eget soveværelsesvindue eller sin nabos soveværelsesvindue. De kan godt finde på at sige noget,
de siger allermest om vinteren, når de arbejder mest. Om sommeren, hvor de ikke arbejder så meget, så siger de jo selvfølgelig mindre, hvis de overhovedet kører. En anden ting, det er også lige med placeringen af, altså i forhold til underlag. Som I kan se her på billedet, så er det et hårdt underlag, og det vil betyde, at lyden den vil sprede sig mere, end hvis det var på et blødt underlag. Derudover så er det også en god idé at montere de her varmepumper her med sådan nogle gummibeslag op mod muren, så det ikke står og kommer resonans ind imod væggen. Men det er jo selvfølgelig noget, installatøren nok skal rådgive om, når de kommer ud. En anden ting, og et andet spørgsmål, vi engang imellem får, det er, om man kan få lov til at fjerne uddelen en smule fra væggen, og det kan man godt. Vi har hørt helt op mod en 15 meter og 20 meter, men når man kommer ud på de lange afstande, jamen så falder effektiviteten sådan set også lidt af ens varmepumpe. Og så er der også et andet spørgsmål, vi tit får, det er, larmer de? Og støj, det kan være meget individuelt, men hvis man installerer den her på en meget uhensigtsmæssig måde, så kan man risikere, at man får naboklager, og så er det så kommunen, som Charlotte hun lige nævnte før, de der sager, der har været, jamen, så er det så kommunen, der kommer ud og afgør, om de egentlig støjer for meget. Der er jo klare regler for, hvor meget de må støje. Vores anbefaling er jo sådan set egentlig, at man vælger en varmepumpe, der både er energieffektiv og har et lavt støjniveau. Og de her informationer her om støjniveau og effektivitet, det kan man finde inde på varmepumpelisten, inde på Spar Energi. Der har vi lavet en liste, hvor vi har sammensat, eller ikke, vi har samlet en hel masse forskellige varmepumper, som har ansøgt om at komme på varmepumpelisten. Den måde, man kommer på varmepumpelisten på, det er ved, at man sender sin tekniske dokumentation for, at man har fulgt alle de rigtige standarder og så videre i forhold til at markedsføre sig på markedet. Så man er sikker på i hvert fald, at hvis man vælger en varmepumpe på varmepumpelisten, så får man et produkt, der lever op til alle de gældende regler og standarder og så videre, der er på området. En anden ting, der er vigtigt at sige, det er, at man behøver ikke at vælge en varmepumpe fra varmepumpelisten for at få tilskud. Vi anbefaler dem bare som udgangspunkt, fordi vi er uvildige. Vi går ikke ind og anbefaler en specifik varmepumpe. Vi siger bare, at det er en god idé, hvis den er på varmepumpelisten. Men der findes også andre gode varmepumper. Det er vigtigt at sige. Godt, løber videre, Peter. Der bliver spurgt til det her med, hvis man... Altså hvis man har et naturgasfyr, og så skifter til en varmepumpe, så kan man vel godt bruge de eksisterende rørsystemer. Altså, der er ikke, som hovedregel vil der ikke være noget behov for at ændre i rørsystemet. Altså, det er godt, du siger det, Christian, fordi det er der som udgangspunkt ikke. Det er i hvert fald ikke nødvendigt at ændre det. Men det kan være nødvendigt at ændre på størrelsen af ens radiatorer. Derudover så er det jo også noget med, hvor godt huset er isoleret. Det var det, vi snakkede om lige før, at det er meget vigtigt, at ens hus er egnet til en varmepumpe. Og der er jo flere måder at gøre det, enten er man der fra starten af, eller også kan man gå ind og isolere sit hus bedre. De her varmepumper her, de virker bedst, når de skal levere en lav fremløbstemperatur. Og derfor er de allermest effektive, hvis man har et hus, der er godt isoleret, og der er gulvvarme over det hele. Så den fremløbstemperatur, man bruger, den behøver kun at være 35 grader. Så er det, man får en meget høj effektivitet på de her varmepumper her. Hvis man derfor ser på det modsatte eksempel, at man har et meget dårligt isoleret hus med nogle meget små radiatorer, jamen så skal varmepumpen lige pludselig op i fremløbstemperatur, måske 55 eller højere, og så falder effektiviteten drastisk. Så det er vigtigt, at man lige får gennemgået sit hus og får lige spørge installatøren, jamen er mit hus overhovedet egnet til en varmepumpe? Hvis man er i tvivl om, ens hus er egnet til en varmepumpe, jamen så er det installatøren, men vi gerne vil henvise til. Ellers, hvis man ikke er helt sikker på, at installatøren ikke taler ud for sin egen interesse, det er vigtigt, det er ikke for at beskylde installatøren for noget, men vi får bare det spørgsmål en gang imellem på Spar Energi. Jamen, så kan man jo få en uvildig energirådgiver ud. Og en uvildig energirådgiver, det kan man finde inde på Spar Energi, og så søge på bedre bolig. Så kan man få en ud, der kan gennemgå ens hus og vurdere, om ens hus er egnet til en varmepumpe eller ej. Og nu, Christian, det var en lang omvej, men nu kommer vi lige tilbage til rørsystemet, fordi det hele det hænger sammen. Hvis man har et etstrengs radiatorsystem, så skal man være lidt ekstra opmærksom. Fordi så betyder det, at ens varme, der fordeler sig i radiatoren, den sidste radiator på strengen, der kan man godt have svært ved at levere nok varme. Så det kan enten være nødvendigt at få nogle større radiatorer, men som udgangspunkt, der er det ikke nødvendigt med et andet system. Det er jo vandbåret det hele. Så... Og lad os nu lige igen, fordi det er også et klassiker, hvordan ved man, om man har et etstrengs eller et tostrengs system? Ikke? Altså hvis man er i tvivl,
hvilket rørsystem man har, så spørger man lige sin installatør. Det er sådan, man gør, ikke? Det er helt klart, og det er også et godt spørgsmål lige at stille installatøren, når han siger, at ens hus er egnet til en varmepumpe. Så spørger man lige, om det er et strengs eller to strengs. Jeg har hørt noget med de her forskelle her. Så får man i hvert fald en snak, og så er man da sikker på, at de i hvert fald har overvejet det. Så det er en ekstra lille ting. Yes. En anden ting, man også kan gøre, Christian, det er jo, hvis man er i tvivl om, man kan have en varmepumpe, så kan man jo prøve at skrue ned på fremløbstemperaturen på sit olie- eller gasfyr til nogle 50 grader. Hvis man kan holde varmen i en kold og blæsende dag, jamen så vil varmepumpen også godt kunne køre effektivt. Nemlig. Godt. Og så skal jeg lige, jeg ved ikke, Peter, priserne der, kan vi ikke lige, hvad koster sådan en luft til vand, og hvad koster jordvarme sådan i rundetal? Ja, altså jordvarme for det der 140 kvadratmeter hus, det var jo et sted mellem 100 og 130.000 ja. som udgangspunkt. Og det her luft til vand varmepumpe, der er vi så i området 90 til 110.000 kroner. Og igen, begge de her løsninger er der jo tilskud til. Nemlig. Og så er der det her med brusvandet også. Altså, den kan godt klare altså alt det der almindelige varme brusvand, som man går rundt og bruger til brusebad og opvask og så videre. Det klarer den også, varmepumpen. Den, ja, det er varme og varmt vand. Den leverer det hele. Det er, det er godt. Jamen, så lad os rulle videre. Og jeg kan lige se, altså, måske skal vi tage den med det samme, men altså, det her med, om man nu skal bevare sit naturgasfyr, eller om man skal sende sit naturgasfyr på pension. Altså Peter, hvad skal vi gøre? Fordi det er jo ikke helt nemt at svare på, vel? Nej, der er jo mange ting, man skal tage hensyn til jo. Blandt andet, der kan det være, der er noget med noget fjernvarme, der lurer i kulissen, der også kunne være attraktivt. Derudover, så afhænger det jo også af ens, hvor godt er man isoleret. Fordi hvis man er opvarmet med gas, så kan man både have en meget varm eller meget høj energiregning, men man kan også godt have en lav energiregning. Ja. Så hvornår det kan betale sig det ene og det andet, det afhænger jo også af den investering, man laver, hvor hurtigt kan man tilbagebetale. Så der er ikke noget klart svar på det. Men hvis man synes, man har en lav varmeregning, så er det jo ingen grund til, at man skynder sig ud og skifter. Men der er penge at spare. Det er der nemlig. Godt, lad os bare rulle videre, Peter. Ja, nu har vi lige snakket om de her luft til vand varmepumper. Og hvis der er nogen, der har hørt om de der varmepumper på abonnement, jamen så er det den der type, man kan få på abonnement. Det man gør som husejer, det er, at man indgår en aftale med en virksomhed, som så tilbyder den her varmepumpe. De kommer og installerer den, de sørger egentlig for det hele, de sørger for, at man har varme, og så binder man sig typisk for 6 måneder. Og det er jo egentlig meget dejligt, og specielt hvis man ikke har penge til udbetaling i forbindelse med en ny varmepumpe selv. Men det vi har fået at vide, sådan set, det er jo, at det er ligesom at lease en bil. De samlede omkostninger, de vil nok i de fleste tilfælde ende med at blive større. Men til gengæld, så slipper man for bekymringer i forhold til, om man får en varmepumpe af dårlig fabrikat, da den går i stykker eller noget andet. Det er jo der nogen, der kommer og sørger for. Så der er helt klart også nogle fordele ved de her varmepumper på abonnement. Men generelt er det jo lidt dyrere end de andre løsninger, jeg har snakket om. Så kommer der nok til noget, som nok der mange, der har hørt om. Og det er de her nye tilskud, der er kommet. Og der er den her bygningspulje, som man kan få igennem Energistyrelsen, og det er blandt andet til isolering, nye vinduer, nye terrassedøre og isolering af terrænet og så videre, men det er også til at få tilskud til skift til for eksempel varmepumper. Og i den forbindelse er det vigtigt at nævne, der ikke er tilskud til konvertering til fjernvarme. Så er der stadigvæk det der håndværkerfradrag. Grunden til, at vi har taget håndværkerfradraget med, det er for at sige, at man ikke både må få energitilskud og bruge håndværkerfradrag til den samme energirenovering. Så bortfalder energitilskud simpelthen. Så det er vigtigt lige at fortælle det. Så er der sikkert nogen, der overvejer, jamen, hvad kan så bedst betale sig at bruge håndværkerfradrag eller bruge den her bygningspulje. Og i langt de fleste tilfælde, næsten i alle tilfælde, der kan det bedre betale sig at bruge bygningspuljen. Og det kommer vi ind på lige om lidt. Men det er nogle massive tilskud, man kan få i dag. Så det vil i langt de fleste tilfælde være det mest attraktive. Så er der også en afkoblingsordning. Den kan man læse mere om inde på Evidas hjemmeside. Det er den, der administrerer den her afkoblingsordning. Men kort og godt går den ud på, at hvis det er, at man fyrer med gas og skifter til en anden opvarmningsform, så kan man få et tilskud til at blive frakoblet gasnettet.
og det er på ca. 8.000 kroner, fordi det er de omkostninger, der er ved at blive afkoblet gassen. Så det er et ekstra tilskud, der er, og det må man gerne få, samtidig med, at man får energitilskud, for eksempel. Og så er der den sidste ting, der er vigtigt at nævne, det er, at hvis man vælger en varmepumpeløsning, så bliver man elopvarmet. Det betyder så, at man får en rabat på ens elafgift. Så det elforbrug, man har over 4.000 kWh, der får man en nedsættelse i elafgiften på lidt over en krone, inklusive moms. Og det er også derfor, det er så billigt at bruge en varmepumpe. Det er, fordi der er den her elafgiftsnedsættelse. Og det er vigtigt at sige, at hvis man i dag bruger for eksempel 6.000 kWh, hvis I så bliver elopvarmet, jamen så får I faktisk en yderligere rabat, fordi på de 2.000 kWh, I bruger til fjernsyn, køleskaber osv., jamen der vil I også få en smule rabat på, eller den her rabat på elafgiften, fordi det er bare forbruget over 4.000 kWh. Så går vi hen til noget af det interessante også, det er jo, hvor meget kan man egentlig få i de her tilskud. Nu er jo nævnt det en smule hen ad vejen, og nu kommer vi så til det. Hvis det er, at man vælger at udvendigt isolere sit hus, og det her hus det er 140 kvadratmeter, jamen så kan man faktisk få ca. 50.000 kroner i tilskud. Hvis man efterisolerer sit loft, så kan man få 10.000 kroner i tilskud. Hvis man vælger at skifte sine vinduer til energiklasse 1, og energiklasse 1 her, det er vigtigt at sige, det er den dårlige energiklasse, så kan man få et tilskud på 12.600 kroner. Hvis man i stedet for vælger energiklasse 2-vinduerne, så kan man få et tilskud på 21.000 kroner. Og med varmepumper. Oh, Peter, nu forsvandt du. Er størrelsen af hus? Ja. Ja, det var bare, jeg troede, der var lige et kort øjeblik, så måske, du skal bare måske spole 10 sekunder tilbage. Hørte du det med varmepumperne? Ja. Ja, så tager vi den bare derfra, cirka. Ja. Det er vigtigt at sige, at de her tilskudssatser her, det er jo beregnet ud fra husets størrelse, antal af kvadratmeter vinduer osv. Der er en hel masse forudsætninger, der gør sig gældende. Hvis det er, at man gerne vil vide, hvor meget man selv cirka kan få i tilskud, så kan man gå ind på sparenergi.dk/tilskud. Der kan man læse mere både om tilskud, men man kan også godt få et estimat, hvor meget kan jeg få i tilskud med de her energirenoveringer, jeg planlægger. Så indtaster man simpelthen bare sit postnummer, sin vej og sit husnummer, og så trykker man beregn tilskud, og så kan man få et estimat af, hvor meget man kan få i tilskud. Det er vigtigt at sige her, at vi ikke kender størrelsen af vinduer osv., så når man gerne vil have et estimat af, hvor meget man kan få et tilskud til vinduer, så er det en god idé lige at gå ind og krydstjekke, hvor mange kvadratmeter vinduer gætter beregneren, man har, og hvor mange kvadratmeter vinduer har man egentlig. Der kan man bare måle op selv, og det nemmeste det er bare at måle hele vinduet op med kamera og det hele, eller bare måle vindueshul, og så kan man få et nogenlunde estimat af, hvor meget man kan få i tilskud. Og typisk der søger man om tilskud, samlet tilskud på et sted mellem 50.000 og 150.000, afhængig af, hvor mange ting man vil have lavet på sit hus. Så der er rigtig mange penge at komme efter, og der er rigtig mange, der søger om tilskud til blandt andet vinduer og varmepumper. Så er der lige en lille... Har du et spørgsmål, Christian? Nej, altså jeg tror faktisk, at det går rigtig godt, Peter, så lad os bare køre. Så tager vi lige det, samler vi op til sidst. Kom du bare. Så er der lige det her med, hvad skal man huske, inden man søger om tilskud? Og der er der meget vigtigt at sige, at inden I laver bindende aftale eller køber materialer, så skal man søge om tilskud igennem bygningsportalen, eller undskyld, igennem ansøgningsportalen af bygningspuljen. Så skal man vente på, at man får tilsagn om tilskud, og først i det øjeblik må man gå i gang med at lave bindende aftaler og købe materialer. Dernæst så er det jo så, at der kommer en håndværker og monterer eller installerer osv., og det er vigtigt at sige, at man ikke kan få tilskud til at gøre det selv projekter. Så er der en række energitiltag, for eksempel vinduer og isolering af ydervæg. Der skal man bruge et energimærke, som skal være efter 1. oktober 2012, før at man kan bruge sit energimærke til at søge om tilskud. Derudover så kan man også få tilskud til sit energimærke, hvis det er, at man kun får lavet sit energimærke i forbindelse med, at man gerne vil have tilskud.
Men der er nogle regler. Hvis man søger om tilskud for mere end 20.000 kroner, så er der ikke noget tilskud til energimærket. Derudover så må energimærket maks være 6 måneder gammel fra, når man søger om tilskud. Så er der den her VE-certificering, og det er jo VE, det er for vedvarende energi. Hvis det er, at man vil have en varmepumpe, så har man ikke brug for et energimærke. Man kan søge den her bygningspulje, uanset om man har et energimærke eller ej. Det er ikke et krav. Det er kun for alle de andre ting, man skal bruge et energimærke. Hvis man så vælger en varmepumpe, man gerne vil have, så skal man sørge for, at den dag, man får tilsagn om tilbud, at man så vælger en installatør, der er VE-godkendt. Det er nemlig et krav i dag, at man vælger en VE-godkendt installatør. Og at de er VE-godkendte betyder bare, at de har fået noget ekstra uddannelse, som sikrer, at de opsætter den her varmepumpe korrekt. Og det sidste gode spørgsmål i hvert fald, det er, hvor kan man jo egentlig så søge henne? Jamen, vi kommer jo fra Spar Energi, og Spar Energi, det er jo indgangen til ansøgningsportalen. Så vi klæder jer godt på. Alt det, jeg har sagt i dag, det kan man stort set finde inde på Spar Energi. I kan finde tilskudsberegner. I kan også godt se, om I har et energimærke, hvis nu I er i tvivl om, I kan, eller om I ikke kan finde, jamen så kan I også godt finde jeres energimærke inde på Spar Energi. Så det er indgangen til at søge. Det er også, der klæder jeg godt på, så I er klar til at søge. Yes, lad os lige bare lige lidt hurtigt her, Peter. Hulmursisolering, kan man få tilskud til det? Nej, der er ikke længere tilskud til hulmursisolering. Nej, det er der nemlig ikke. Og så står der, altså, så bliver der spurgt til det her med, om man, ja, så skal der søges byggetilladelse, men det har jo ikke rigtig noget at gøre med tilskud. Altså, det væsentlige her, det er jo, at man ikke må sætte noget arbejde i gang, før man søger tilskud. Er det ikke sådan, det skal forstås? Man må ikke gå i gang med arbejdet, eller der er jo bindende aftaler, før man har fået tilsagn om tilskud. Hvis man laver tilbygninger og så videre, jamen så kan man ikke få tilskud. Det er det samme, hvis du laver et helt nyt hus, du river det gamle hus ned og bygger et nyt, jamen så er der heller ikke tilskud. Heller ikke til konvertering til f.eks. varmepumpe eller noget. Godt. Der skal man følge bygningsreglementet. Lige præcis. Godt, jamen så tror jeg faktisk, at vi bare kan køre videre, Peter. Altid. Så er der jo nok nogen, der tænker, jamen hvad kan man forberede? Og hvis I ikke tænker, hvad I kan forberede, jamen så er det måske en god idé at overveje, hvad I kan forberede, fordi de her tilskud de bliver jo udbetalt efter først til mølle, og der er jo en begrænset antal midler. Nu vil jeg ikke skabe en panikstemning, fordi der, som Christian har været inde på, så kommer der jo flere puljer i løbet af året, og der er ret mange penge i år, og derudover så kommer der også nye tilskudsmidler næste år og næste år igen, og indtil 2026. Men hvis man gerne vil søge nu, så kan man allerede begynde at forberede en lille smule. Først og fremmest, der skal man jo bruge en energimærkningsrapport. For eksempel, hvis man vil have vinduer og så videre. Så hvis man ikke har en energimærkningsrapport, så skal man have en energimærkningskonsulent ud og energimærke ens hus. Når man så har en energimærkningsrapport, eller hvis man har det i forvejen, så kan man på forsiden af energimærkningsrapporten, der kan man se et nummer. Det nummer, det skal man bruge, når man logger ind på ansøgningsportalen. Så det er vigtigt lige at skrive det nummer ned, fordi så er man i hvert fald klar til at søge. Den næste ting, man lige kan orientere sig imod, det er den der ansøgerklæring. Det er en tro- og love-erklæring, man skal udfylde, når man ansøger om tilskud. Lige nu kan man inde på Spar Energi hente den som en PDF, men det er vigtigt at sige, at når ansøgningsportalen den åbner, så vil den ligge digitalt, og man skal ikke underskrive den fysisk. Man underskriver den ved, at man har logget ind med sin NemID. Dernæst så skal man have noget dokumentation for, at man ejer bygningen, og det kan man finde på tinglysningen. Og den sidste det sidste gode råd, det er, at man skal kende omfanget af ens projekt, og så kan man altid få nogle tilbud. Så med hensyn til vinduerne, der har Energistyrelsen eller Bygningspuljen, de har lavet en positiv liste, og det er en liste over de vinduer, man er sikker på, man kan få tilskud til, og fordelt på de forskellige energiklasser. Det er ikke, fordi man ikke kan få tilskud til vinduer, der ikke er på positiv listen, men er i hvert fald bare sikker på, at man kan få tilskud, hvis man vælger et vindue fra positivlisten. Og så det sidste, så er der den der varmepumpelisten, som jeg har snakket om tidligere. Det er ikke et krav, at man vælger en varmepumpe fra varmepumpelisten, men det skal selvfølgelig leve op til kravene i bekendtgørelsen. Yes. Godt, Peter. Der er gode spørgsmål her, nemlig det her med, hvordan er det først til mølle med denne her ordning også? Altså, jo. Er det ikke rigtig forstået? Det er det. Ja, og så bliver der også spurgt til det her med behandlingstid.
det var noget med, at der var lang behandlingstid på den første runde der, men vi kan ikke rigtig, desværre kan vi jo ikke rigtig sige noget om behandlingstiden, er det ikke rigtigt? Jo, sagsbehandlingstiden, den var lidt lang i forrige ansøgningsrunde. Der var det op til 2,5 måneder, fra man havde ansøgt, til man havde fået svar. Hvor lang tid der går, det afhænger jo selvfølgelig af, hvilket nummer man har i køen. Jamen, hvor hurtigt har man ansøgt om tilskud? Hvor kompliceret er ens ansøgning? Og dernæst, der vil jeg sige, at det her det er jo også en af de fokusområder, der har været fra bygningspuljens side af, det er jo at nedbringe den her sagsbehandlingstid. Et godt bud, det vil jo være et sted mellem 3 uger og 1,5 måned for de fleste, vil jeg tro. Men det er jo bare et gæt fra min side af. Nemlig. Godt, Peter. Og så skal vi jo lige gentage. Altså for det første, puljen åbner den 7. april næste gang, men det er jo ikke sidste gang. Altså der er penge flere gange om året indtil 2026, så skulle man ikke nå at blive klar, så kan man slå koldt vand i blodet og forvisse sig om, at der kommer flere chancer. Det er vigtigt at huske. Og så, men altså 7. april, det er datoen næste gang. Så skal der bare lige, jeg har et spørgsmål her, Peter. Det der med afkoblingspuljen, altså den har vel ikke, man kan vel godt gå i dialog med fjernvarmen og så søge afkoblingspuljen sideløbende. De to ting har vel ikke noget med hinanden at gøre. Er det rigtigt? Ja, altså med spørgsmål til afkoblingsordningen, der vil jeg gerne henvise til Evida, det er dem, der sidder med hele ordningen. Godt. Ja. Godt. Og så har du faktisk også allerede svaret på det der med, om der er tilskud til at bygge nyt og bygge til. Og der er som udgangspunkt, eller der er svaret jo nej, fordi som du siger, det er det her med bygningsreglementet, der skal man jo overholde bygningsreglementet. Er det ikke sådan der? Det er helt korrekt. Godt. Jamen Peter, så må du godt lige drible den i mål, hvis du har noget af det sidste her, du gerne vil sige. Ja, og det er jo bare lige lidt ekstra reklame fra Spar Energi, sådan set jo, fordi det, jeg snakker om i dag, det finder I på Spar Energi. Det er der, vi klæder jer på, både til at lave energibesparelser, men også til for eksempel at søge tilskud. Og det her, det er screendump fra tilskudssiden, hvor man kan se en 1, 2, 3, 4, 5 stepvis forklaring af, hvordan er det, man søger tilskud, hvad er hele processen. Under punkt 3, der er linket lige nu til ansøgningsportalen, men det kan godt være, at det bliver rykket op på siden, den dag vi åbner kl. 10, eller bygningspuljen åbner kl. 10. Under punkt 3, der bliver der også uploadet en ansøgervejledning. Og der vil jeg anbefale, at man lige orienterer sig et stykke tid, inden puljen åbner, for at se, om der skulle være kommet en ansøgervejledning. Fordi i ansøgervejledningen, der vil vi forklare lidt om, hvordan portalen den kommer til at se ud, og så videre. Så det er en rigtig god idé lige at orientere sig, hvis man gerne vil være sikker på, at man er blandt de første. En anden vigtig pointe med Spar Energi, det er jo, at nej, det har jeg simpelthen glemt, Christian, det sidste. Nej, det er nyhedsbrevet, Peter. Det er nyhedsbrevet, det er den, jeg tænkte på. Den kan du også finde inde på Spar Energi. Ja. Og det kan man jo tilmelde sig, så hver gang der kommer nyt med hensyn til den her tilskudsordning, jamen, så får man besked direkte. Man skal bare lige huske at tjekke sin uønskede mail en gang imellem. Det kan jo godt smutte forkert. Lige præcis. Det er, godt, det er nemlig et rigtig godt råd. Altså, man kan næsten ikke sige det nok. Altså, hvis man gerne vil være så forberedt som overhovedet muligt, så er sparenergi.dk/tilskud det helt rigtige sted. Tilmelde sig nyhedsbrevet, så kan man ikke blive bedre informeret om, hvad der sker på det her område. Og jeg tror faktisk, at det går rigtig godt, Peter. Det går faktisk så godt, at der ikke rigtig er flere spørgsmål lige nu. Så lad os da lige runde af og sige, hvad har du der til sidst, Peter? Nej, men det var bare med uvildig energirådgivning. Og det har vi været lidt inde på jo. At ja. Det var jo bedre bolig, man kunne bruge. Og det er typisk, hvis man er i tvivl. For eksempel, er mit hus egnet til en varmepumpe? Hvad skal jeg starte med at isolere først? En ting er, at man kan jo kigge i sit energimærke. Hvad er der anbefalinger der? Men de her bedre boligkonsulenter, de kan jo også godt komme ud, og så kan de tage et termografisk billede af ens hus, og så kan de se, hvor varmen den slipper ud igennem vinduerne, eller igennem væggen, eller igennem loftet. Det kunne også være en idé, men det koster penge, den her uvildige energirådgivning, at få dem ud. Så det er vigtigt, at man afklarer det, når man ringer til dem. Jamen, hvad vil den her service, hvad vil den koste? Ja, og så kom der lige et rigtig godt spørgsmål her til sidst, Peter, nemlig, hvad sker der nu, hvis man har søgt i denne her omgang, men at man af forskellige årsager ikke kommer med, enten fordi at puljen var tom, eller fordi man var for sent ude? Så skal man søge igen. Ikke? Der er ikke rigtig noget at gøre. Man bliver ikke overført eller noget. Man er nødt til at gøre det igen. Og er det ikke sådan, det er? Man skal søge igen. Ja. Der er ikke nogen ansøgninger, der bliver gemt. Det er først til mølle på ny. Ja. Men til gengæld, altså, man kan jo bare genbruge. Altså, man kan jo bare gøre det samme igen. Man må gerne søge om det samme projekt. Ikke? Du må gerne søge om det samme projekt.
Ja. Der er ikke nogen... Så der er bare ren genbrug der. Yes. Ja, og en anden ting, Christian, det er jo, at man kan jo søge om mange ting jo. Det er jo ikke sådan, at man behøver at lave én ansøgning. Man kan godt dele det op i flere ansøgninger. Du må godt ansøge om udskiftning af halvdelen af dine vinduer i år, og så kan du ansøge om den anden halvdel næste år. Lige sådan præcis. Må man jo godt opdele det. Ja, man behøver ikke at tage det hele spise hele elefanten i én omgang. Man kan godt søge flere gange. Det er ikke umuligt. Godt, og så bliver der spurgt til, hvordan får jeg nu set denne her præsentation igen i morgen, fordi den er så spændende. Og der kan jeg hilse fra Charlotte og sige, at vi laver en optagelse, og så bliver denne her optagelse tilgængelig på Hvidovre Kommunes hjemmeside. Så det har man mulighed for at sidde og kigge på i morgen. Og så tror jeg, vi siger tak til Peter, og så spiller vi bolden over til de gode fjernvarmefolk. Værsgo til jer. Tak skal du have. Og tak for, at vi må få lov til at præsentere fjernvarme i aften. I modsætning til Peter, som siger, at han er totalt uvildig omkring energiform og varmeforsyning, så vil jeg sige, at vi er totalt tilhængere af fjernvarme herfra. Og vi er jo i den situation, vi er har 75% af borgerne med på fjernvarme, og vi vil meget gerne invitere de sidste 25% ind i varmen. Vi har nogle folk her i aften, som er med til at fortælle om fjernvarme. Jeg hedder Erik Christiansen, og jeg er direktør i fjernvarme. Og så er der Ria Krabsen, som sidder der og vinker, og som er markedschef, og som står for markedsføring af fjernvarme i Hvidovre. Og så er det Lars Køster, som er vores projektchef, og han ved alt om det tekniske, hvis der er nogle tekniske spørgsmål til det, vi skal igennem i aften. Og vi vil starte med en kort introduktion af, hvad fjernvarme egentlig er for noget i Hvidovre. Fjernvarme i Hvidovre, som det fremgår det forreste billede, er jo en meget grøn varmekilde. Og som Charlotte fortalte, så er jo 25% af det samlede CO2-udslip fra varmen, kommer fra fjernvarme, men vi repræsenterer 75% af borgerne. Så vi er faktisk det, der vil kan betegne som en grøn varmekilde. Vi er et fællesskab af Hvidovreborgere. Det er det, der er symboliseret til venstre side. Vi er en masse mennesker, der står sammen om at producere og levere varmt vand. Og så får man en cirkulær bevægelse i vandet, hvor det først er varmt, og så kommer det ud til forbrugerne, så bliver det afkølet, kommer tilbage og bliver varmet op. Og sådan er fjernvarmen i sin enkle struktur. Og det er dem, der er tilsluttet fjernvarmenettet, som står sammen om finansiering og om driften i det hele taget af fjernvarmenettet. I Hvidovre har man helt tilbage fra fjernvarmens indtog i 1980'erne valgt at have forbrugerejet fjernvarmeselskabet, og en lokalt forankret fjernvarmeselskab. For eksempel har vi Avedøre Fjernvarme, og så har vi noget, der hedder FD Hvidovre, som tegner en stor del af Hvidovre midt, nord og syd. Og når det er forbrugeret af fjernvarmeselskabet, så betyder det, at man lader forbrugerne beslutte alt, hvad der skal foregå i fjernvarmeselskabet. Det handler om godkendelse af regnskaber, det handler om budgetlægning, det handler om varmprisfastsættelse, det handler om betingelserne for at blive tilsluttet fjernvarme. Så det hele er besluttet af forbrugerne, og bestyrelsen er valgt på en generalforsamling af dem, der er tilsluttet fjernvarmeselskabet. Omkostningerne ved et fjernvarmeselskab, de dækkes af alle de varmebidrag, der kommer fra forbrugerne, og der er et princip i varmeforsyningsloven for fjernvarme, som siger, at der må ikke tjenes penge på varmeforsyning. Det vil sige, at det er et såkaldt bilæs-af-selv-princip, hvor udgifter og indtægter det skal balancere. Og så er det sådan, at sker der noget hos den enkelte fjernvarmeinstallation, det kan være stikledningen, der måske ikke længere kan holde til efter 50-60 år, så er vi straks ude og så udbedrer skader osv. på stikledningerne. Varmeprisen. Ja, undskyld Erik, du må undskylde, jeg afbryder dig, men der er meget rumeko på din på din mikrofon. Det lyder som om, at der er, ja, altså, I måske har flere mikrofoner tændt. Er det rigtigt? Det tror jeg ikke. Nej, så må vi så klare det. Gør min det også, eller? Nej, den har ikke. Nej, den har ikke den der stående. Altså de samme mikrofoner. Okay, men det er fint, ja. Erik. Du må det bare fortsætte. Det beklager jeg meget. Ja, vi klarer den. Det er helt i orden. Det er godt. Bare I kan høre, hvad der bliver sagt. Det tror jeg. Det går.
Det er godt, ja. Fjernvarmeprisens udvikling kan I se til venstre, og det er for de sidste 12 år, vi har skitseret, hvad varmeprisen, hvordan den har udviklet sig. Den nederste grønne linje, det er det, der hedder fastbidrag, og det vil sige, det er til dækning af alle driftsomkostninger ved fjernvarmenettet, tilsyn med nettet, udbedringer af skader og hvad der ellers måtte være. Og så er den mørkegrønne linje i midten, det er en variabel frisættelse, og det er det, vi betaler for brændslerne, når vi køber varme, der er produceret på halm, træpiller, flis, affald eller hvad det nu måtte være. Og den øverste grønne linje, det er den samlede varmepris, og I kan se, at vi har faktisk formået at holde varmeprisen på et meget stabilt niveau. Og det er selvfølgelig fordi vores bestyrelser, de har besluttet, at det her det skal være en pris, der holdes i ro overfor forbrugerne. Så der er meget fokus på omkostningsniveauet i fjernvarmen. Varmeprisen hos os i Hvidovre er for et standardhus, som Energistyrelsen arbejder med, på 130 kvadratmeter og med et forbrug på 18,1 megawattime. Det er på 14.000 kroner om året. Der er det meget specielle ved levetiden på vores fjernvarmeunits, at de i hvert fald lever i 25 år. Vi har stadigvæk fjernvarmeunits, der er etableret i 1983, og de kører i bedste velgående. Vi har beregnet en service på ca. 456 kroner per år for at kunne drive den her fjernvarmeunit. Hvis man vil vide mere om, hvordan det ser ud, hvis man vil overgå til fjernvarme, altså fra olie eller naturgas, så kan man gå ind på 3xW videre over fjernvarme, og så kigge på, hvordan vores beregningsark ser ud. I Hvidovre er det sådan, at vi har områder, som allerede har fjernvarme. Det er de grønne områder, og så er det de gule områder. Og der kan man altså allerede i dag få fjernvarme, hvis det er, man ikke har fjernvarme i forvejen. Så man ringer for at notere og siger, at nu vil vi gerne have fjernvarme, og så laver vi en aftale om at besøge, og så bliver der tilsluttet fjernvarme. I de grå områder, der har vi lavet en plan, og den plan, den kommer vi senere ind på, men den handler om, at vi gradvist tilslutter alle, der ønsker at være med i fjernvarme i hele Hvidovre. Det er en 10-årig plan, som bestyrelsen for Hvidovre Fjernvarmeselskab har besluttet. Ja, og vi har så arbejdet på en tidsplan på, hvornår vi kan forvente at få fjernvarme rundt omkring i Hvidovre. Målet er, at vi kan få fjernvarme ud i hele Hvidovre over en årrække. Vi kan naturligvis ikke grave hele Hvidovre op på en gang, og derfor er vi nødt til at dele det lidt op. Tidligere har vi haft nogle problemer med at få nogle projekter eller opfylde nogle ting, man skal kunne i forbindelse med et projekt. Men der er kommet nogle nye muligheder, og vi har kigget på noget ødrift, hvor vi laver nogle mindre områder, hvor de har en fælles varmecentral. Det gør, at vi kan lave nogle projektforslag, som kan godkendes. Kan jeg se, hvad... Ja, tidsplanen, det er en vejledende tidsplan. Der er jo en hel del ting, vi skal igennem, og en af dem er den her projektforslag, men derudover skal der jo også i hver enkelt område være tilstrækkelige tilslutninger til fjernvarmen. Og det betyder jo, at vi skal ud og have fat i, altså når det er, at vi har lavet et projektforslag, så skal vi ud og finde de kunder og have en vis mængde, før vi kan få lov til, eller kan begynde at gå i jorden. Jeg siger sig selv, og grave rør ned i en hel bydel, det koster temmelig mange penge, så der skal jo være et vist antal tilmeldinger. Rækkefølgen på de her områder, dem har vi haft nogle kriterier for. Der er fire forskellige kriterier, vi har kigget på. Dels hvad vi har haft af muligheder for at etablere en varmecentral, hvor vi kan producere varmen. Dels hvor mange store og små kunder, der er i det enkelte område. Jo tættere folk bor i et område, jo bedre økonomi er der i fjernvarmen.
Og så er der så sammensætning af brændsler, sådan noget som oliefyr, vi jo rigtig gerne have ud. Så hvad hedder det, hvis det er et område, hvor der er mange oliefyr, så er det også blevet prioriteret højt. Derudover så har vi på vores hjemmeside mulighed for folk, der bor i et område, der ikke har fjernvarme endnu, at de kan gå ind og skrive sig op og tilkendegive, at man er interesseret i at få fjernvarme. Det er ikke en bindende tilmelding, men så kan vi se, hvor der er størst interesse. Og så ud fra de her fire kriterier, dem har vi jo så givet point fra 1 til 10, og så har vi jo ligesom fundet ud af, hvilke nogle områder, der vi har skulle prioritere først. Så det, som borgere kan gøre, hvis I har interesse i fjernvarme, det er at gå ind på hjemmesiden og blive skrevet op, eller skrive op, så ved vi, at der kan være, at der er mange, der har interesse i området. Ja. Der er vi den næste. Ja. Oh. Yes. Oh. Jeg vil fortælle lidt om, hvad er det for nogle fjernvarmefordele, der er ved at få installeret fjernvarme. Jamen, først og fremmest så er det jo en nem installation. Det er sådan, når det er, at vi udbygger fjernvarme, så er det, vi typisk gør, det er, at vi tilbyder en pakkeløsning, hvor vi sørger for hele fjernvarmeinstallationen. Det vil sige, at det, man selv skal sørge for, det er egentlig blot at tage stilling til, om man vil have fjernvarme eller ej. Så er fjernvarme jo et system, som er selvkørende, og det selvkører fra dag et. Fjernvarmeanlægget, det har en automatisk klimastyring, og det er sådan, at i videre så får alle parcelhusejere mulighed for at tilvælge en gratis serviceordning, hvor en autoriseret VVS'er tjekker anlægget og sørger for, at du har en rigtig god varmeøkonomi. Så er det sådan, at anlægget det er pladsbesparende, lydløst og lukfrit. Du kan få en løsning, der passer dine behov, og fjernvarmen den kræver ikke nogen udvendig plads, og samtidig ja, så er anlægget lydløst og lukfrit. Så er det sådan, at det er nemt og driftsikkert. Det er jo sådan, at vi overvåger systemet 24/7, så du kan altid få en hjælpende hånd, hvis det er sådan, at du står og mangler noget varme. Så er det en afprøvet og sikker teknik. Fjernvarme er jo, kan man sige, gammel, og ja, afprøvet og sikker, fordi ja, og den leverer fjernvarme til 3,6 millioner danskere i dag. Så kan man også sige, at fjernvarme er usynlig. Det er faktisk sådan, at der er 102.000 meter fjernvarmerør, der er begravet i Hvidovres jord, der leverer varme til sådan cirka omkring de her 42.500 slutbrugere. Så er den forsyningssikker og grøn, fordi at det er en fleksibel opvarmningsform, der kan benytte mange forskellige slags grønne varmekilder. Bare lige for at opsummere, hvad det er, der kommer til at ske i 2021. Jamen altså, så er det jo sådan, at vi er i gang med nogle forundersøgelser. Vi har jo et projektforslag, der er godkendt i det her område, der hedder Nord for Jernbanen. Og der er vi i gang med at lave nogle forundersøgelser. Og når de undersøgelser de er afsluttet, så vil der selvfølgelig blive informeret noget nærmere om det næste step i forhold til udbygningen af fjernvarme. Og det vil selvfølgelig blive informeret til de borgere, der bor i det her område. Så er planen også, at der skal udarbejdes et projektforslag til Rebæk Nord og også til Advøre Landsby. Og så er det så sådan, bare lige for at informere, jamen altså, hvis man er interesseret i at få nogle nyheder for fjernvarme, så er det sådan, at hvis man bor i et fjernvarmeområde, så skal man tilmelde sig nyhedsbrevet på hvidoverfjernvarme.dk, og det gør man faktisk på forsiden. Og hvis det er, at man bor i et område uden fjernvarme, jamen, så kan man skrive sig op på den her liste, som Lars har snakket om. For udover det her med, at man tilkendegiver, at man er interesseret i fjernvarme, jamen så siger man også ja til at få tilsendt information og nyheder omkring udbygningsplanen, sådan så at man ikke behøver at sidde og holde øje med hjemmesiden hele tiden. Ja. Godt, og der er heldigvis kommet gode spørgsmål ind.
som vi lige kan tage. Og, altså nu har I jo allerede sagt noget omkring det der med, hvordan udrulningen den er bestemt, og det er sådan set, det er jo det, der er nogle kriterier for, det var sådan set til at forstå. Men man kan jo godt forstå, at der er nogle borgere, som siger, at de sidder måske med et oliefyr, der er ved at være udtjent, men hvad hedder det, fjernvarmen kommer først frem til dem i 2025-2026. Og samtidig så er reglen jo sådan, at hvis man bor i et fjernvarmeområde, så kan man ikke få tilskud til en varmepumpe. Så hvad skal man så gøre? Hvordan skal man forholde sig som borger i denne her situation? Det vil jeg godt svare. På nuværende tidspunkt er det ikke fjernvarmeområder, de steder, hvor man ikke kan få fjernvarme. Så der er ikke nogen begrænsninger. Vi har nogle områder, vi vil udarbejde nogle projektforslag her i løbet af 2021. Og så bliver det jo derefter, hvad hedder det, fjernvarmeområde. De områder, der har vi så 5 år til at få etableret fjernvarme. Ja. Godt. Og det vil så sige, altså, men det er jo stadigvæk skidt, hvis så ens oliefyr går i stykker til næste år. Men altså, der har man jo mulighed for at vælge denne her varmepumpe på abonnementsløsning, som kan være sådan en lappeløsning eller en overgangsløsning, mens man venter på fjernvarme. Er det ikke rigtigt? Jo, det er korrekt. Ja. Godt. Og så skal jeg lige, der tidligere på aften, så var der nogen, der spurgte til det her med, at når nu jeg skifter mit gasfyr og får fjernvarme i stedet for, så snakkede vi om, at det påvirker ikke, hvis man putter en varmepumpe på, men rørsystemet, det betyder vel heller ikke noget med fjernvarme. Altså det rørsystem, man har i huset, det kan vel fungere på samme måde, som det hele tiden har gjort. Det er fuldstændig det samme. I de units, vi bruger her i Hvidovre, der er en varmeveksler, så det system, der er i huset, kommer ikke direkte berøring med fjernvarmevandet. Nej. Det bliver udvekslet via varmevekslerne. Godt. Det vil sige, så det er fuldstændig det samme som at have gasfyr. Fuldstændig. Der er ikke nogen forskel der. Og så bliver der også spurgt til det her med, altså kan man gøre noget for at påvirke udrulningens hastighed? Man kan jo skrive sig op på den liste, fordi vi kigger jo løbende, om der er nogle områder, som hvor der virkelig er mange. Ja. Men altså, vi kan ikke kapere og grave altså, hele Hvidovre op på én gang. Vi skulle gerne kunne gøre det på rimelig fornuftige vilkår. Ja, det er godt. Så, der er ikke så man også skal holde ud og være borger i byen samtidig. Selvfølgelig. Men det bedste, man kan gøre, det er altså at gå ind og skrive sig op og give udtryk for sin interesse. At der er interesse, ja. Ja. Og så bliver der også spurgt til prisen. Vil I kunne sige noget omkring det her med tilslutningspris? Ja, i de områder, altså som udgangspunkt, så er en tilslutning, hvor man får gravet rør ind i huset og afslutter med 2 haner, det koster 25.000 i tilslutningsafgift. Vi kører på nuværende tidspunkt en kampagne i eksisterende områder, hvor vi har en pakkeløsning. Udover de 25.000 skal jeg så lige sige, at så skal man have en VVS til at så installere en fjernvarmeunit og koble det sammen med sit eget system. Men lige pt. Der kører vi i de eksisterende områder en pakkeløsning, hvor vi frem til den 30. april, der kan man for 60.000 kroner få en komplet installation af fjernvarme, hvor vi leverer fjernvarmeunit, og der bliver gravet stikledninger ind, og det bliver tilsluttet ens eget fyr. Man fjerner den gamle gaskæde eller oliefyr, så man i grove træk kun skal åbne døren for håndværkerne. Efter den 30. april frem til den 30. juni, kan man få det for 65.000, og så går vi så tilbage til den almindelige ordning, hvor det kun er stikledningen, vi sørger for. Når vi introducerer nye områder, så vil vi typisk også lave sådan en kampagneperiode, hvor man kan få sådan en pakkeløsning. Ja. Men det skal jeg selvfølgelig sige, det er ikke noget, som er altså aftalt på nuværende tidspunkt. Det er noget, vi aftaler i forbindelse med, at vi åbner op for et nyt område. Yes. Men alt andet lige, så vil det altid være billigere at hoppe på i starten her, når man alligevel er ude i vejen, ikke? Altså det, der er i det, det er jo, at hvis vi får folk på med det samme, så kan vi planlægge og grave en hel vej af gangen. Så derfor er det, vi starter med den allerlaveste pris, og så efterfølgende, så mens vi stadig graver, så kan man så nå at koble sig på og så lige betale lidt ekstra, fordi man så lige måske skal flyttes ind, og eller også skal håndværkerne lige over på en anden vej og grave et ekstra hul, fordi der er kommet en ekstra en på. Yes. Vi yder også i den slags, vi finansierer det også til en attraktiv rente. Så den pakkeløsning, vi har nu, der er det over, kan det være over 15 år til 1,5% i rente. Det vil sige, at det koster 372 kroner om måneden at få installeret fjernvarme. Yes.
Godt. Og så var der det her med, der bliver også spurgt til forskellige varmeformer, altså radiatorer, gulvvarme, altså fjernvarmen er vi ligeglad, ikke? Altså den... Fjernvarmen er fuldstændig ligeglad, det leverer ja. Det, der skal. Altså selvfølgelig er vi jo glade, hvis man har et velisoleret hus, og man kan levere, for os betyder det noget, hvor koldt vand man kan levere tilbage. Ja. Så selvfølgelig er vi glade for det, men vi skal nok sørge for, at der kommer varme. Det er godt. Og så bliver der lige spurgt det her, hvis nu man er, altså hvordan får man noget at vide, altså hvordan opdager man, at nu er det mig, der skal hoppe på, altså får man et brev, eller hvordan skal man, hvordan bliver man opmærksom på, at nu er det min tur? Jamen altså, vi har jo skrevet rigtig meget om det her, især i Hvidovre Avis, og så er det så også sådan, at hvis man har været skrevet op til den her, som at man er interesseret i fjernvarme, jamen, så har man også modtaget flere mails her i december om de her planer. Ja. Og så vil jeg så sige, at vi begynder først markedsføringen, når det er sådan, at vi har alle de her forundersøgelser og sådan noget på plads. Og når det er sådan, at det vi sådan typisk gør, det er simpelthen, at vi afleverer noget i hver enkelt postkasse, så man simpelthen får informationer direkte. Ja. Ja. Godt. Så det er sådan der, og så et lidt teknisk spørgsmål. Jeg ved ikke, hvem der kan svare på det, men det er det her med, jeg ved ikke, det kan godt være, det er for teknisk, men de her meget lavenergihuse, har fjernvarme et eller andet problem med det i forhold til, at vandet ikke bliver kølet tilstrækkeligt ned, eller hvordan har det nogen betydning? Kan man sige noget om det? Det vil jo typisk være i nye boligområder, der er nulenergihus. Altså har man et nulenergihus, så er det sjældent, at man har behov for varme og fjernvarme. Men jeg vil sige, at hvis det er et nyt boligområde, så etablerer vi jo fra starten et lavtemperaturanlæg. Og på den måde, så tilgodeser vi området som sådan. Men det er så nye boliger. Godt. Så det skulle ikke være noget problem. Ja, nu skal jeg lige se. Jeg tror, vi er ved at være godt igennem. Jeg synes, vi har fået rigtig gode spørgsmål. Og jeg tror egentlig, at vi er kommet dertil, hvor vi måske bare skal sende bolden tilbage til Charlotte, så kan hun lige få lov til måske at lukke af. Ja, jeg vil gerne lige svare på et enkelt spørgsmål, som du også var lidt inde på, Christian. Der er nogen, der spørger omkring reklamering. Altså, hvorfor reklamerer fjernvarmen ikke mere? Og det tænker jeg, vil gerne lige have en af jer til at sige, er det ikke rigtigt forstået, at I jo ikke i et naturgasområde sådan går ud og reklamerer? Er det rigtigt? Det er fuldstændig korrekt. Det vil stride mod lovgivning, og vi vil få det statsejede selskab Evida på nakken. Og vi vil klage til kommunen over, at vi nu er uretmæssigt går ind i et naturgasområde. Ja. Det er sådan, er det. Det er nemlig rigtigt. Sådan er, og det er lige præcis derfor, at I kan undre jer over, at der går lang tid før I får fjernvarme ude i et eller andet område, så det altså, fjernvarme har ikke mulighed for, efter lovgivningen, at gå ud og reklamere. Men I har jo mulighed for at tale med jeres naboer og bede dem om også at skrive sig op. Jo hurtigere man når på de 30%, jo hurtigere kan man komme i betragtning til at få fjernvarme. Så det er bare lige en opfordring til os selv at gøre en indsats. Det er jo et fællesskab, kan man sige, som man skal have dannet, og der skal jo være tilstrækkeligt mange med i det fællesskab. Og så ved jeg ikke lige, altså det kan godt være bare lige for god ordens skyld, altså der er jo meget opmærksom på det her, meget opmærksomhed omkring det her med biomassen, som bliver brugt i fjernvarmeforsyningen, og det er der mange, der er kritiske over for, men jeg ved ikke, om fjernvarmen har nogen kommentarer til det. Jo, altså jeg vil sige, hvis man vil se sammensætningen af den nuværende varmeleverance, altså hvad indeholder den af NOx, og hvad det nu ellers hedder, de forskellige ting, så kan man besøge www.veks.dk, og der kan man se sammensætningen af varmen. Vi får varme leveret fra Veks. Men i de her nye områder, vi har med at gøre, der vil det ikke være biomasse, der er afgørende. Her vil det være varmepump. Og det vil sige, at det er elektricitet, og alle ved, at vi bevæger os hen imod elektrificering af samfundet, og baseret på vindmøller og hvad det nu der skal være. Så det er der, vi allerede i Hvidovre tager de første skridt. Det lyder godt. Og det, man skal forestille sig, er altså en meget, meget stor varmepumpe, som altså kan varme adskillige huse op. Det er nemlig det, man skal forestille sig. Det er godt. Det er et godt svar på det. Men Charlotte, har du mere, du lige vil sige her til sidst? Ja, så vil jeg da lige her til sidst sige tak for i dag. Ja.
skal jeg lige have den til. Ja, jeg vil sådan set bare sige tak til alle jer, der har fulgt med her, og så vil jeg sige, hvis I har yderligere spørgsmål, så har I jo altid mulighed for at kontakte de forskellige foredragsholdere, der har været i dag, både Spar Energi og Hvidovre Fjernvarme står jo klar til at svare på alle de spørgsmål, der måtte være inden for deres områder, og vi svarer jo også i Hvidovre Kommune på de ting, der har med varmeplanlægning og olietanke at gøre, og den klimaplan, vi skal til at lave. Så jeg tænker, så vil jeg sådan set bare sige tak for i aften, og så tror jeg, Christian har lige en helt afstemning. Ja, det har jeg nemlig rigtigt, fordi jeg havde jo lovet, at der kom en afstemning mere, og det er jo bare igen lige, fordi Energistyrelsen er meget nysgerrig efter, hvordan borgerne tager imod de her digitale møder. Så derfor så vil vi gerne bede jer om lige at tage endnu en afstemning sammen med os, og lige give udtryk for, hvad I sådan synes om mødet som helhed. Og det er jo altså det her med de digitale møder, det er stadigvæk nyt for de fleste, og derfor så kunne vi godt tænke os lige at høre, hvad I synes om det. Så den kommer her. Og igen, hvis man ikke har lyst til at svare, så lader man bare være med det, og det er selvfølgelig fuldstændig anonymt, og vi bruger det kun til sådan lidt statistik i forhold til, hvad borgerne synes om det her med at møde jer på denne her måde. Der er allerede godt gang i den, det er rigtig fint. Det er rigtig, rigtig godt. Ja. Fornemt. Meget fint. Det er godt, Charlotte. Skal vi bare sige tak for nu, og held og lykke med renoveringsprojekterne. Det kan godt betale sig, det kan vi næsten garantere. Tak for i aften. Tak for i aften. Tak for i aften. Hej.